fucking færge? Er I dumme, eller hvad? Og det hedder en... Ferry. Hvad? Vel? Tip, try, witch, Hedder Den skulle ikke det, der hedder. Jo, Det hedder gør. det sgu da ikke. Det har det altid heddet. Har I ikke set Ringenes Det lyder som Herre? et eller Hvor andet- det skal tage Dunkelbærfærgen, eller hvad fuck det skal? Ja, det er så rigtigt. Dunkelbærfærgen. Det er egentlig bare sådan en tømmerflåde. Fuck. Hvad fanden? Acai-porn. Hvad? I can't tell if Jeg laver butt lige... or balls. Hvad? Okay. Hvad? What? Hvad? What? What the fuck? Kom nu for helvede, det er den der pilen peger på, for helvede. Jeg er da ikke dum! Jeg har haft den før, I kunne heller ikke give den skætten. Ja! Hvad er det? Det Det skulle var da ikke. Lasse. Sip! Ja, det er fordi vi kan ikke se om det er løg eller om det er røv. Hvad fanden? Vi kan bare ikke se om det er løg eller røv. Det er der problemet kommer. Den er rimelig simpel. Åh oh, nej. Nej, hvad? Ja! Det er ikke dumt. Dum. Okay. Nej, Kom nu, guys. seriøst, du tegner Hvad Dumbo, fanden? og så vil du have, at jeg skal tro, det er en sky? Det er Eller ikke dumt, himmel. det der, det er en fucking Det retard. er sygt meget. Den der Dumbo fra prinsesse. Ej, jeg Prinsesse, kunne kraftedeme ikke se på Med ham der prinsesse Æggehvide og de 7 små dværge. snakker det Jeg tror ikke, hedder dumt. Dumbo Jo, så er der ham der Dumbo, der tager huen af, og så ligner han sådan en skattepande med kæmpe ører. Det er jo den bil, det der. Seriøst. Skyder du ikke, Emil? Der skyder du ikke engang. Jeg kan lov til at være færdig. Det havde jeg. I stedet når man ville lægge et finishing touch i form af en dæk. Og man ikke kan få lov til at tage en færdig. Nå, kom så, Mr. Apple Pie. Kæft, hvor grimt det der var. Allerede nu kan man se, det er bare grimt. Det var bare for mig til at grine. Jeg kan bare se, det ikke bliver Nej, jeg kan huske, at du lavede den der kano, hvor det bare hakkede fuldstændig. Nu er jeg ikke helt tegnet. nu for helvede. Er det en fucking snegl på hjul, eller hvad? Nå, det er en mand, der rider på en snegl. Skovsneglerytter. Og så skider den ud også. Nej, kom nu. Ja! Motorcykel. Ej, hvor er han grim. Hvorfor så sådan Nå, det er mig, der ikke Ej, kan save. motorbike. Det er fordi, jeg begyndte at grine, jo. Det ligner sgu da en snegl eller en bil eller et eller andet. Jeg var jo klar over, hvor svært det er, når man griner samtidig. Nu skal jeg lige google det her. Hvad ved du ikke, hvad det er? Så sæt en streg, ellers så bliver du diskvalificeret, ting. Jeg ved det godt. Lad os det. Ej, men jeg kan godt se det nu. Okay. Ventilation. Hvad er det der? Og så er der sådan en... Så ja. Hvad fanden? Altså, det er et instrument, ikke? Og så... Det er... Og så hiver man i den her pind sådan... Okay, det er ikke en faggot. Det er også den, der har lavet Olsenbands... Jeg ved godt, det er en trækversion. Jakob, har du ikke googlet Svendsten åben i en anden fan, eller hvad? Nej. Kom nu! Det er jo ikke en Kom trompet, nu. Kevin. Det er en trækversion, mand. Kom nu! Tak, Weiss. Yeah! Sådan! Google Translate. It always works. Kom så, Peter. Kom så, pick up hatter. Okay. Jeg er rimelig høj, ham her. Blødt. Han er meget høj. Jakob. Det er ikke det, der er pointen, vel? Vampire.
Det er slet ikke noget med ham at gøre. Eller der er faktisk noget med ham at gøre. Så tegn dog videre i stedet for det der. Nej. Tror du ikke, det er det, jeg er i gang med for helvede, Lasse? Sekser. Gør din fucking retard. Jeg skal også have lige så deformt hoved om her. Er det ikke en skygge? Jo, kan du ikke skrive, kan du ikke finde ud af at stave til skygge? Jo, nej, det er fordi jeg ikke skriver. Jo, nej. Nej, det var fordi jeg glemte at skrive ned i feltet. Det var Jeg havde også dumt. skrevet det før jer alle sammen. Det var også dumt, Jacob. Ej, du har ikke skrevet det for mig, Jacob. Jo, Nej, Jacob. jo, jeg havde din Nej. Vel, Jacob. Lasse, du er en nære. Nej, jeg er ikke. Jeg er ret. Det bliver Jeg mener altså, jeg er ret Caucasian. Jeg er for at Altså- lave et rigtig grimt ansigt. Sort Er hudstrar. det et ansigt, eller er det et hamster? En eller sådan noget? taleboble, eller er det en Ansigt, okay? rigtig grim måde kan- at tegne Amerika på? Can't tell if taleboble og hamster. Det er noget af et ansigt, og så har han sådan et sjovt smil. Så kan han godt lide at drille. Fandme et sjovt ansigt bare til at starte med. Det er et rigtig grimt. Nej, Jacob. Husk at lave rynkerne rundt omkring. Den skal have rynker. Ej, okay. Nej, Jacob, var det der seriøst? Det blev lidt for. Det er godt nok, du forsøgte at tegne troll face, ikke? Men det var godt nok Det er skidt. godt nok dårligt forsøgt. Det ligner altså sådan en øjenmaske, ikke bare. Det. Det er så meget en snake. Det var svært. Kevin får altid det nemme, eller tager du det nemme? Jeg er med det. Du ved simpelthen ikke, om du vælger eller ej. Nej. Bom, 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 bom. Og der var altså psykostasis igen. Jeg elsker det. Der var fucking julebenet, men okay. Okay. Ja, okay, måske... ja. Er det et instrument? Nej, vent lidt. Altså, det er sgu da mange shit, det der, mand. Det hedder en machete. Ja, det er en machete. God. Det er Ninja Warrior, mand. Der er noget godt ved det. Det er noget med baseball i hvert fald. Ja, selvfølgelig. Og du kunne ikke lave den pil noget før. Ja, det kan jeg også, mand. Du kunne ikke Vi skulle lige se, det var baseball først, Det ikke? kunne jeg sagtens se. Jeg havde skrevet baseball, og så bare ventet på, hvad fuck de 3 sidste bogstaver var. Ja, okay. Yes. Jeg synes, det er meget flot. Ja, Han det var står Jeg pænt. går på anden pladsen hele tiden. Jeg kom på førstepladsen. Jeg er på 3. pladsen, mand. Jeg er bedre end jer alle sammen. Jeg smutter. Har du gør, ikke? Lasse?